สวัสดีค่ะ Hej, det er Dorje Jens fra Akademin. I dag skal vi vise, hvordan man laver hjemmelavede forårsruller. Og inden vi går i gang, vil jeg gerne vise ingredienserne. Vi skal bruge porre. Det her er porre, som er vasket, og så skal jeg midt over, for at vi kunne komme til at vaske snavn, som sidder heroppe på toppen. Og gulerødder, som er også skald og vasket. Og bladcelleri. Og hvidkål. Og her har vi tørre sort svampe, som er lagt i vand i cirka en time. Sådan ser det ud i posen. Og her har vi glasnudler, som er også lagt i vand, og sådan ser det ud i posen før. Og vi skal bruge salt og peber, soja, oystersovs og olie til at stege i, og sursødsovs. Og her har vi hakket svinekød, og hvis du er veganer, kan du bruge enten rejer eller se bort fra kød. Og her har vi ingefær og hakket hvidløg og æg og dej. Sådan ser det ud, når man køber fra butikken. Det er dej til at rulle og så pakke fyld ind i. Skal vi i gang? Ja. Yeah. Jeg starter med at snitte grøntsager, og her har vi hvidkål. Jeg skærer ud i sådan cirka størrelse, og så det er vasket. Og det skal så vi skal sørge for at kniven er skarp og snit sådan fin. Og hvis man har maskinen til det, er det også rigtig fint. Så nu er alle grøntsager snittet, og vi skal blande kød og grøntsagerne sammen. Så jeg starter med at komme cirka 3 teskefulde eller spiseskefulde olie i. Hvidløg.
kødet stegt, og vi skal prøve at trække vand ud fra kødet. Og her har jeg blandet soja og oystersovs og salt og peber i, så det er nemmere, når man hælder i kød. Så må vi se, om Rui kan bære helt alle grøntsager her. Der er ikke plads til den lille gryde, fordi der er så meget grøntsager i, så vi hælder det hele i et lidt større gryde.
igen, grøntsagerne, de skal ikke have gennemkogt. De skal bare lige, at ligesom når man blancerer grøntsager, bare lige varme op. Masser af grøntsager. Så nu har jeg hældt fyld på et lidt mere flad fad, sådan at det står til nikøling. Og da jeg stegte kød og grøntsager sammen, så er jeg helt tiden for, at vand er for damp væk, og sådan at der ikke er noget vand her i fyld her. Så nu det står her og nikøle. Og så bagefter jeg går over og går til at gå klar dej. Dej her, der er 50 stykker, så i princippet kan vi lave 50 forskuler ud af de her og de her fyld. Men der er lidt, fordi dej er så tynd, så vi skal først lige at dele det op. Det tager lidt lang tid at gøre det en af gangen, så inden jeg ruller den, så starter jeg med at adskille af dejene hver eneste, sådan at de ikke klister for godt sammen. Så det tager lidt tid. Jeg vil lige vise her. Se, det er meget, meget tynd. Og sådan en pakke kan man købe frost. Og så når jeg lægger den her, så lægger jeg lige under en pose. Sådan at det ikke når at blive alt for tør, når vi skal bruge dem. Og det går lige lidt tid med at adskille dejene fra hinanden. Man skal gøre det forsigtigt, fordi ellers så går det i stykker. Der er to æg i, og det er pisket godt, og det skal vi bruge til at lukke dej med. Så nu det er også klar. Og det har 60 dej, det ligger også her i posen. Og følg her, jeg har prøvet at dele op cirka 5 bunker, og så for at se, hvordan jeg kan fordele det sådan cirka 10 forskuler af hver bunker. Men hellere for mig end for lidt. Og det bedste er, at når man er færdig med ruller, så skal det bare i fryse med det samme, hvis man gerne vil fryse noget i. Ja. Skal vi prøve? Så jeg tager det første stik her, dej, og vender dem sådan der, at spidsen må mig.
Og tager jeg sådan en håndfuld. Og jeg skubber mod mig. Og så sørg for at stramme så meget som muligt, men uden at dej de går i stykker. Sådan. Og så stopper jeg her, inden jeg går videre, og så trækker jeg den side ind, og venstre side ind, og sørg for, at det er sådan nogenlunde lige. Og herefter smager vi æg på dig, sådan at det holder på. Og skal stadigvæk rulle med sådan forsigtig hånd, men så får det stramme. Sådan der. Og vi prøver igen. Skub mod mig selv. Og højre og venstre. Smør lidt æg på. Og ruller via og afslutter. Sådan ser jeg. Og træk det godt ind igen. Og højre side. Og venstre side. Hop. Det smager ikke. Og afslut. Sådan. Så forskulder er klar til at komme i fryser. Så nu prøver vi at stege forskulder. Så jeg bruger bare en lille gryde, fordi at vi skal kun stege 10 stykker. Og så kom olie cirka her. Og start med 5. Vi skal bare stege sådan indtil det bliver brun. Værsgo, så er der hjemmelavet forårskulde. Hvad er det på teg? Pomler på tegn og handler i lavkar. Alløj. Spis med sur sødsovs til. Smager godt.